Hej Kim. Jeg har valgt at snakke om spørgsmål 6, historisk fysik, som handler om verdensbilledets udvikling, som ligesom starter fra det geocentriske, og så udvikler sig til det heliocentriske. Og så kommer jeg så ikke til at snakke om øvelsen omkring Venus faser, for det har vi jo ikke lavet. Men ja, det starter med det græske verdensbillede, i form af Aristoteles, som levede i 1300-tallet før vores tidsregning. Og han var en græsk filosof, og han mente, at jorden var rund, og det havde han jo ret i. Men han mente også, at verdensbilledet så ud sådan, at jorden var i centrum, og at solen og de andre planeter så ligesom cirkulerede rundt om jorden. Og han mente også, at der yderst, udenom alle de her, altså udenom planeterne, var der en aller yderste skal, hvor at stjernerne ligesom sad i den her skal og dannede vores himmellegeme. Og det er jo så ifølge vores moderne videnskab også forkert, ligesom at jorden ikke er i centrum. Og det er så det geocentriske verdensbillede, som han introducerer her. Og det heliocentriske, som så først kommer senere, det er så, hvor solen er i centrum. Og den næste betydningsfulde person, det er jo så Ptolemæus, som vi ser hernede. Han levede i 100-tallet efter vores tidsregning, og han undersøgte verdensbilledet systematisk for ligesom at se sådan ændringer eller noget. Og han opdagede så nogle ting, der gav nogle problemer for det her geocentriske verdensbillede, som Aristoteles fremsatte. Han opdagede blandt andet, at planeterne ikke bevægede sig med en fast eller en jævn hastighed, hvilket gjorde, at det var lidt underligt, at de så skulle bevæge sig i den her perfekte cirkel. Og så opdagede han også, at Mars, Jupiter og Saturn bevægede sig, eller det så ud til, at de bevægede sig baglæns i deres bane rundt om, ja, jorden var det jo så, skulle det have været dengang. Og det han opdagede var det, der hedder retrograd. Og det handler om, at fordi vi er tættere på solen, og vores bane om solen dermed er kortere, så overhaler vi de planeter i vores bane rundt om solen, og så ser det ud til, at de så bevæger sig baglæns, men vi overhaler dem bare, da det tager længere tid for dem at bevæge sig rundt i deres bane. Og han valgte så at forklare det her, uden at gøre brug af et heliocentrisk verdensbillede. Han fortsatte med det geocentriske, men han valgte så at benytte en epicykelmodel, som er illustreret ret fint her, hvor at planeterne så bevæger sig i en kombination af flere cirkler. Og det handler om, at vi har den her epicykel, som er cirklen her, og centrum af den, altså det er planeten her, den røde, og den bevæger sig rundt i den her epicykel, og centrum for epicyklen vil så altid være den her cirkel, som så cirkulerer rundt om jorden. Og den her cirkel herude hedder deferent, og det forklarer så, hvordan når de så kommer herhen, så bevæger de sig lidt baglæns, og så frem igen, og ja, det forklarer så den her retrograd. Og det her verdensbillede, som Ptolemæus så fremlægger, det holder så i cirka 1500 år, indtil at den kære Copernicus kommer og ændrer lidt ved det. Og han levede i cirka 1400 til 1500-tallet. Han var ligesom den første, til at argumentere for det her heliocentriske verdensbillede. Og han indså, at man kunne forklare den her retrograd ved at sætte solen i midten, hvor at jorden og de andre planeter så cirkulerede rundt om solen. Han kunne så dog ikke forklare, hvorfor at vi så ikke kunne mærke, at vi bevægede os med en meget, meget høj fart rundt i universet. Det kunne han ikke forklare. Og så kommer Galilei så og Tycho Brahe, de er sådan lidt på samme tid. Men jeg vil lige snakke om Galilei først. Og han var en italiensk videnskabsmand. Og han argumenterede for Copernicus' teori om det heliocentriske verdensbillede.
Og han opdagede, at altså han var den første til at kigge op på verdensbilledet med kikkerter. Han byggede sin egen kikkerter. Øhm, og han opdagede, at Jupiter havde 4 måner. Men han havde dog ikke lige så godt udstyr, som vi har i dag. Og i virkeligheden har Jupiter 63 måner. Og så så han også, at Venus havde faser, ligesom at vores måne har faser. Og de her to ting hænger ikke sammen med, at jorden skulle være i centrum. Han opdagede en ting, der cirkulerede rundt om noget, der slet ikke havde med jorden at gøre. Altså at Jupiters måner cirkulerede kun rundt om Jupiter, og havde noget med jorden at gøre. Så jorden kunne ikke rigtig være i centrum. Det strider jo så imod Aristoteles geocentriske verdensbillede med de her perfekte cirkler. Og via nogle andre forsøg, han også lavede, forklarede han så også, hvorfor at vi altså ikke kan mærke, at jorden ligesom bevæger sig. Og så var der Tycho Brahe, som også levede ligesom på samme tid, og han var en meget, meget kendt dansk astronom, og ude på hans observatorium Oranienborg på øen Hven, så observerede han nogle meget omhyggelige og utroligt omfattende observationer, hvor at ham og et meget stort hold observerede himmellegemet. Og omkring år 1850, var der mange argumenter både for og imod det heliocentriske og det geocentriske verdensbillede. Folk var meget i tvivl, og han kom så med et kompromis, kan man vel kalde det, hvor at han, det man så se hernede, hvor han har valgt at sætte jorden i centrum for det hele. Jorden er i centrum her, og rundt om jorden cirkulerer solen så rundt her. Og så har vi så alle de andre planeter, der så cirkulerer rundt om solen. Så han sætter jorden i centrum, som er i overensstemmelse med, hvad kirken siger, men alligevel cirkulerer alle de andre planeter rundt om solen. Så det er et sjovt kompromis. Og det vandt, det udbredte sig meget efter hans død, men i 1610 opdagede Galilei så det her, som jeg tidligere sagde, med at Venus havde sådan nogle faser, ligesom at vores måne har faser, og det var et endegyldigt bevis på, at det geocentriske verdensbillede ikke kunne være sandt. Så ja, det var vist det. Du må have en god weekend.